en lille vlog, som I har set starten af det hele. Hvad sker der i dag? Jo, jeg skal faktisk hjem til mine forældre, fordi vi skal på loppemarked. Vi skal nedad mod Tappernøje, til sådan nedad mod Lollandfaster og det der. Vi skal derned, for vi skal lede efter nogle Tupperware-låg. Da jeg var lille, der solgte min mor Tupperware. Så hun fik jo også en hel del selv, og så har hun delt rundt til mig selv og min brødre og sig selv selvfølgelig. Men jeg har sådan en bøfpresse, og så har jeg selvfølgelig formene og det der. Og det låg, jeg har, det er gået i stykker. Og lige op der ved kanten, vi kender godt Tupperware. Så ja, vi skal prøve at finde nogle af de her sådan burgerforme låg. Det er nemlig det, vi skal. Og min mor, hun skal faktisk også bare derned, for hun har bestilt julekort dernede. Ja, husk at købe julekort i god tid, og så send dem afsted i november. Hvis nogen af jer stadig sender julekort som fysisk, og ikke bare det der meget upersonlige med en mail. Så vi skal virkelig begynde, altså, da jeg selvfølgelig, nu snakker jeg selvfølgelig 90'er, fordi jeg er 90'er. For, altså, da jeg var mindre, der skrev jeg breve sammen med min kusine, min jævnaldrende kusine, vi har sådan lidt om. Vi skrev sammen hver eneste uge. Hver eneste uge, hold da op med frimærker, vi har brugt dengang. Vi skrev, og så gik det jo over til, okay, nu kom det sådan, op, nu får vi jo, så fik vi en mail, så begyndte vi at maile i stedet for, fordi det var jo sådan lige, så havde vi det jo bare lige efter 2 minutter jo. Og nu, så blev det jo mere smart med telefonerne, sådan, okay, så er der WhatsApp og FaceTime og alt det der. Og min kusine bor nu nede i Italien, og ja, så kommunikerer vi jo via WhatsApp, fordi det er gratis. Det er sådan. Det tror jeg også, hvor vi ikke snakker så meget sammen. Altså, hun lever sit liv, jeg lever mit liv. Vi er begge stressede. Altså, vi er voksne kvinder, vi er stressede. Arbejdet tager. Og det samme er lidt for mig faktisk også. Altså, det har været lidt hårdt altså, med min nuværende chef. Altså, yep. Han vil jo stadig ikke indrømme, han er super stress. Og her på fredag, der bliver han faktisk udskiftet med en anden, så jeg får en ny chef. Fordi nu bor jeg jo her i Solrød. Jeg bor i Solrød Kommune. Og der har vi jo 2 NATO'er. Der er den, hvor jeg arbejder i, og så er der den, der er i Solrødcenteret. Og den i Solrødcenteret er der, hvor min chef rører ned. Og så får jeg en anden chef, og han er væsentlig yngre end min nuværende chef. Og jeg har faktisk arbejdet sammen med ham før, med i en anden butik, hvor det virkelig bare sådan brændet faldet ned, og der var jeg bare, mig og min chef, altså vi tog det op, og jeg til, så jeg har arbejdet lidt sammen med min kommende chef, og han er mega effektiv, det er bare sådan sørgjort. Det kan jeg bedre lide i forhold til min nuværende chef. Og så jeg har jo sagt, at jeg gerne vil søge væk fra NATO, men det er ikke lige blevet til noget, fordi jeg har simpelthen ikke haft energien til. Jeg har ikke haft energien, overskud overhovedet. Og det er samme lidt med her med kanalen, og så også min VA-kanal. Det er bare sådan, energien har simpelthen ikke været der. Altså, jeg har manuskrifter, der skal ud, der skal optages, og altså, jeg har lidt sådan, lidt, hvad kan man sige, dark fantasy-themed manuskrifter, som jeg skal have optaget. Og det skulle jeg have optaget her med oktober, fordi det har jeg faktisk lovet, men hold da op, mand, det har været så hårdt. Men det kommer jo til at pynte lidt på lønkontoen. Jeg fik faktisk lidt noget at vide i går af min chef. Fordi der er åbenbart sådan noget, der hedder en 16-ugers regel. Så den handler om, at har du i 16 uger arbejdet over, som har haft overarbejdstimer, så bliver de penge udbetalt. Og de bliver udbetalt her til, det bliver den 29. november. Det var en fredag, fordi jeg kan nemt huske det for min storebror fødselsdag den 13. november, og så kan jeg nemt huske det er lønningsdag den 29. Så jeg får en fed lønseddel der med december måned. Det bliver så godt, fordi jeg har ikke haft det i oktober, til trods for, at jeg selvfølgelig havde min fødselsdag. Det var bare en meget afslaget fødselsdag. Jeg fik en, hvis jeg har set det på Instagram, hvis jeg har hovedpostet, jeg fik en ny hovedpude. For den tidligere hovedpude, jeg havde, var faktisk også dynen, som jeg stadig bruger. Det købte jeg for over 10 år siden, og den
tidligere hovedpude, den havde fået et lille hul i stoffet, så man kunne faktisk bare kunne rive det ud. Ja, det var bare et lille hul. Jeg rev det så lidt større her den anden dag, så man kunne se, hvor det var. Men nu har jeg en ny hovedpude, der er en dejlig høj. Altså, når det er en ny hovedpude, og den er lige den ny, så er den dejlig høj. Jeg kan godt lide høje hovedpuder, fordi jeg har jo den der svaj, hvor jeg godt. Bare sådan, det er meget godt, at man ligger lidt eleveret med hovedet, når man sover. Så der kommer lidt bedre, hvad kan man sige, flow med næsen og alt det der. Så jeg er glad for min nye hovedpude. Og så fik jeg mange spiselige gaver fra min brødre. Jeg har ikke fået noget af dem endnu, fordi jeg fejrede faktisk ikke min fødselsdag. Altså, det kan godt være, at jeg nævnte det før, men jeg har ikke fejret min fødselsdag, siden jeg blev 18. Siden jeg blev 18 har jeg ikke fejret min fødselsdag ordentligt. Det har bare været sådan familiehalløj. Det har bare været familie, der har været der. Så. Fordi min vennegruppe blev spredt til alle venner, ikke? Så der er ikke rigtig sådan fødselsdag. Det er bare sådan, no. Another day. Ja, det kan jeg høre, det bare min opvaskemaskine. Jeg var lige nødt til at sætte den til. Jeg drikker lige det sidste af min te færdig. Lidt af min Halloween-krus. Det er tiden. Jeg elsker det. Så jeg skal til at faktisk have støvler på. Og jeg har lovet at komme hjem her ved 12.00 kvart over 11 nu. Så det er med at få drukket op, få sko på, og så jeg skal også lige have sådan en hælsok på, fordi min højre fod, jeg har døjet med en hælspor i næsten 2 år, og så købte jeg her i sommer sådan nogle gel hælsokker, og det har faktisk hjulpet en del. Det har hjulpet en del, så det ikke gør så ondt mere. Så jeg er nok på rette vej med denne hælspor. Jeg er nok på rette vej. Det er det vigtigste. Altid godt med ting. Men en chill morgen, jeg kom tidligt op. Jeg kom op på et senere tidspunkt. Jeg har været meget tidligt op her på det seneste. Så ja, jeg må hellere se at få tro på over det hele og tage afsted. Og så have en rigtig hyggetur ned til det loppemarked nede ved Trapper Nøje. Og jeg vil prøve at filme. Så vi lige kan få et godt blik ad grunden til, at dernede, altså, jeg ved ikke, mange ejere bor på Sjælland, men der var noget, der hed Blå Marked i Haslev, og de var nødt til at lukke, fordi de ikke kunne betale lejen mere. Det var sådan, så mange af krammerne fra Blå Marked er rykket derned til det loppemarked, og det er jo bare godt. Så sko, eller bare støvler på, og så er det afsted. Desværre fik vi ikke, hvad vi gik efter. Min mor fik nogle ting, hun skulle have. Så hun skulle have nogle perler. Så der var noget, da jeg var mindre, der var noget, der hed hobbystallen hjemme hos mig. Og de er så rykket ned til den der loppemarked. Det er noget, der hedder Lov. Det vil tage bare nøje. Faktisk udmærket, meget hyggelig loppemarked. Det var en hyggelig tur dernede af. Meget hyggeligt. Og ja, I kan se, der står en quote over det. Det er bare selv en strikgarn. Min mor havde stjålet det der, da jeg flyttede herop. Hun havde brugt noget af mit garn til at strikke en bluse eller et andet. Det er mit garn. Jeg skal bruge det. I ved jo, at jeg godt kan lide at strikke. Ja, købte lige sådan en. Jeg var lige forbi en menu på vej her. Fordi der lå en ny Rema 1000. Det fortalte de, at der lå en ny Rema 1000 lige der ved Lov. Så hvis vi var blevet tørstige, så skulle vi have noget drik, og så skulle jeg lige prøve sådan en sparkling water, hvor det var med rabarber og hindbær. Smagte mest af hindbær, som ikke var surt nok. Sådan lige man får det ind i munden, og så man skulle lige have lidt mere tid at modne på. Smagte, det var sådan, nej, det var ikke mig. Det er ikke sådan til det der flavored sparkling water. Så skal det være sådan noget billig sodavand, eller sådan rigtig sodavand, som vi går over i Pepsi, Cola, ja, whatever. Så jeg købte sådan en billig en her.
Jeg skulle lige have en anden smag i munden, fordi det var den, der var sur før. Den her, den er så meget sød, den her fra Haribo Supermassen, selvom den er sukkerfri. Ja, så har jeg fået min mors kagedåse med hjem, der skal jeg opbevare, så vi skal lige op på min skab her. Og hvad ellers har jeg med hjem? Jo, skal vi have nogle tomater. Og der har fået en krydderet af min mor. Altså, mor lige har lavet mad, det kan vi sgu ikke være på ude. Det smager altid godt. Sådan der. Og så har vi den i orden. Så er det i orden, så kan den blive lagt plads. Åh ja, det var en på opleveren i dag. Det var bare også. Så kan jeg bare sige, det var længe siden jeg har været ude på en oplever, og så dernede. Så og som I nok så, jeg fik filmet bare en lille smule. Det var ikke meget. Det var ikke meget. Fordi ja, sådan, vi skal være lidt respektfulde over for andre mennesker. De vil nok ikke være på kamera eller sådan noget. Så det var bare sådan en lille brøkdel, og så så I naturen ud. Så mange flotte farver i naturen. Åh, efteråret er sådan en smuk sæson. Nå, jeg vil få sat de her kagedåser op på min skab. Og så tror jeg, ja, det er ikke for tidligt lige at sætte kyllingen til at marinere lidt, så jeg nåede at få taget det op. Så det får jeg gjort. Åh, det klør bare. Det klør. Og så vil jeg bare lige sidde ned, flade lidt ud og bare finde hjem. Jeg er faldet ned i sofaen. Jeg var meget trængt til at sidde bare lige og hygge mig lidt. Fik læst nogle overskrifter og alt muligt. Og nu er jeg i gang med lige at få ovnen varmet op, så jeg spiser der ved 7-tiden. Og så kom jeg lige til at tænke på, at jeg har slet ikke vist, hvad jeg har pyntet op med her med Halloween. Det er sådan meget, meget enkelt her i år. Altså, mine hænder kunne ikke rigtig klare det der med, hvad hedder det, med spindelmæv i dag, med spindelmæv og alt det der. Fordi jeg havde meget ro hænder, så det var bare sådan en, springer vi over jo. Men lad mig vise jer, hvad der er. Vi starter her i stuen, og øjeblik. Sådan der, som I kan se, hvis I kan huske, der har jo den her lyskæde, hvor det er spindelvæv-agtigt noget. Så den er kommet op, den har fået nye batterier. Og så, som jeg fik sidste år af mine forældre med min fødselsdagsgave, der kom lige min græske lyskæde, så I kan se min store græske lanterne der, og så min gravsten der. Og så har vi lige et spøjelse der, den har fået nye batterier, fordi den lyste ikke så godt. Og så herover der har vi flagermusen, den burde egentlig også få nye batterier, men jeg har ikke flere, det fik spøgelset. Og så har jeg min lille lanterne der. Og så har jeg en ting mere. Ved lige ud i gang, så har vi min første græskarlanterne der. Den står fint der. Jeg skal have købt nogle, batteridrevne fyrfadslys, så de kan stå der. Jeg har faktisk en ting mere. Og den står her i køkkenet, den her. Den kan jeg faktisk også tænde, men jeg lader den bare være, for så vil det jo være spild af batteri. Sådan der, det er min lille beskedne Halloween-pynt i år. Sådan der. Men det er også fint nok, så ikke næste år der bliver lidt mere ekstravagant, kan vi kalde det. Men, ja, men her til jul, det bliver min anden jul her. Jeg har snart boet her i år. Men her til jul, der bliver bare pyntet op. Der vil blive pyntet op til os bare to. Fordi jeg er allerede ved at få lidt mere sådan. Jeg skal have flere juleting. Og jeg har faktisk allerede gjort klar her med stuen. Fordi så jeg har jo fået min lille, eller jeg har anskaffet min kommode i år. Og der har jeg jo rykket den lille lampe op. Og så rykket min standardlampe hen i hjørnet. Og så er min lille, sidebord, det står ved siden af. Så nu har jeg har rykket min pladskasse, hvor jeg har mine DVD'er i. Så hen ved siden af mit TV-bord, mit andet sofa-bord, der kommer juletræet til at stå i år. For hvis I kan huske fra sidste år, så stod det jo hen der ved med mine vinduer i hjørnet og lidt i skamkrog her. Men nu har jeg har faktisk allerede gjort klar der. Så det kører lidt derhen af. Vær forberedt. Bare tænk, hvor skal juletræet stå i år? Det skal stå der. Det skal bare være sådan nogenlunde klar.
Sådan, jeg har min rygudstrækker og min yogamot stående lige der i øjeblikket. Og rygstrækkeren i øjeblikket er meget, meget kæmpe om ting. Jeg købte den faktisk bare op, da den kom hjem til Netto. 50 kroner. De billige rygudstrækker er lige så gode som de dyre. Og den er meget god i øjeblikket, for min ryg har været så dum. Det har været øverste del af ryggen, det har været nede ved min rygskade, det har bare, åh. Og i går fik jeg faktisk den øverste del af min ryg til at sige knæk. Jeg strakte mig bare, og så sagde det bare lige, så drejede jeg, og så sagde jeg knæk. Åh, det var det bedste knæk, jeg har haft i lang tid. Men det er også fordi, jeg brugte min rygudstrækker i går for lige at løsne lidt. Så hvis I ikke har en rygudstrækker, så anskaf jer en, I kan købe. I har en Nyborg til ingen penge. Og ja, sikkert også andre steder, som Sportsmaster, eller hvad det nu hedder. Køb en rygudstrækker her derhjemme, fordi de er altså guld værd, når man har ondt i ryggen. Specielt for os, der er, altså uanset om man er studerende, eller man er kontorarbejder, eller arbejder i butik. Rygudstrækkeren er guld værd. Det er bare skønt. Og så selvfølgelig, vi sidder jo alle sammen sådan her, og så runder vi i ryggen. Det er ikke sundt. Så altid hos den der. Posture check. Så vi skal lige ret ryggen. Ret ryggen. Ret ryggen. Sådan nærmest hver kvarter eller sådan noget. Jeg har ikke lige styr på, hvor tit og ofte man skal gøre det i løbet af en dag. Men husk lige ret ryggen. Så man ikke helt sådan sidder krumbåret. Jeg kender nogen, altså en gammel skolekammerat af min storebror, altså min gamle skolevenindes storebror. Han blev pukkelrykket alt for tidligt. Han blev pukkelrykket alt for tidligt, fordi han hele tiden sad krumbåret. Hele tiden foroverbåret, og det husk, vi skal ret ryggen. For så ser vi der højere ud. Husk det. Og hvis nogen af jer har nogle unger, så husk lige at sige, få det der hanebryst frem. Sådan skulderbladene ind mod rygsøjlen. Hanebrystet frem, værsgo. Så, yes. Det er det, vi skal huske på. Ja, det var bare lige det. Jeg vil lige vil tilføje og lige vise, hvad det er, jeg har pyntet op med. Hov, jeg havde det helt glemt. Sådan, jeg ved ikke, om I så det gennem spindmøllet. Jeg har også sendt den der lille af lanterne op derude på min altan, fordi der er et søm. Det er ikke så tit, jeg har den tæt, fordi der er ikke koldt ude på altanen. Det er ikke koldt. Det er koldt. Så ja. Det er det. Nå, jeg vender tilbage senere. Så er det aftensmad tid. Jeg har fået... jeg har fået ordnet min kylling. Den kom til at se så fin ud. Sådan der. Det er bare sådan, som jeg har fortalt før. Det er bare noget olie og så salt. Husk altid salt. Og så bruger jeg noget rumkrydderi eller grillkrydderi. Der var en grillkrydderi. Og den brugte jeg faktisk ret meget, så det man kan bare vælge sig med. Jeg brugte så all-round krydderi, og så er jeg en god salat, jeg har baguetter varmet op, altså. Og jeg har mit tv klar, sådan jeg har selvfølgelig tilknyttet til bærbarn. Så jeg er klar til bare at hygge resten af aftenen. Så jeg vil ende vloggen her. Jeg håber, I nød at se den her første vlog efter, jeg ved ikke hvor lang tid. Så vi ses jo bare i min næste video. Ha' det godt så længe.